Hej fisk! Så blev det februar måned, og hvor er det dejligt at se dig. Den her video er til fisk, sol, måne og ascendant. Og som jeg altid siger, vil jeg opfordre dig til at se din måne og ascendant video også. For nogle måneder, der vil det resonere bedre, end dit soltegn gør. I teksten under videoen her, der finder du en udregner. Det er også her, du ser, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt. Og du kan se, hvad det er for nogle arrangementer, jeg deltager i. Jeg vil deltage på fokus på energien, som finder sted på Commonwealth i Middelfart den 11. 12. februar. Og jeg er også at finde på Få det bedre i Vamdrup den 7. februar. Du kan læse meget mere i teksten under videoen her. Men lad os komme i gang, fisk. Det er en spændende måned. Jeg tror, vi starter her. Vi starter ved Seven of Earth. Det er dig, der er hunden. Du vil så gerne ind og lege, men du står på den anden side og må bare kigge på, at de her små kaniner hygger sig. Så der er noget, du afholder dig selv fra lige nu. Og det kan være på grund af usikkerhed. Det kan være på grund af mindreværdskomplekser. Det kan være, fordi du ikke føler, du passer ind. Der kan være mange årsager. Særligt når månen træder i karakter. Fordi det er her, vi går ind på bagsiden af medaljen og kigger lidt bagved, hvad der ligger bag de der skygge sider. Men når det ligesom er sagt, så er februar måned, altså måneden, hvor du bryder igennem sværnes S. Vi har det her træ, som også lidt er en tromme, og som også lidt er en drømmefanger. Der er en pote et aftryk på den her tromme eller drømmefanger. Og der er så meget bevægelse i luften. Så det der er det væsentligste her, kære fisk, det er, at du holder dig i gang. Om det er i forhold til kærlighed, om det er i forhold til arbejdsmarkedet, om det er i forhold til dit helbred. Det er allervigtigste budskab, jeg kan give dig her for februar måned, det er, at du holder dig i gang. Der er virkelig smæk på energien, og det kan godt være, at du lige nu føler, at din verden er en lille smule tørlagt og en lille smule trist. Men hvis blot du tager et skridt ad gangen, så vil du også opleve, at du kommer tættere og tættere på foråret og på de lysere tider. Fordi situationen er ved at skifte. Der er et energiskifte her, hvor der i høj grad er fokus på formidling, kommunikation og commitment. Jeg ser det altså ikke i forbindelse med kærlighed, men det kan det altså godt være. De seks bærer er altså en form for forsoning eller formidling. Så det vil ikke undre mig, hvis du hører fra en gammel skolekammerat, eller at det er en ekskæreste lige pludselig skriver til dig på de sociale medier, eller at en gammel kollega lige pludselig kontakter dig og siger, hey, skal vi lige gå en tur, eller drikke en kop kaffe, eller spise en kage. Der er glædelige nyheder i hvert fald. Jeg har også lyst til at sige, at for nogen handler det her simpelthen helt konkret om en stilling, der er blevet søgt, og hvor de alligevel har fundet ud af, at de kunne sgu ikke lige helt slippe dig af tankerne. Vi vil rigtig gerne tilbyde dig. Vi kan ikke give dig den faste stilling, men kunne du være interesseret i et vikariat til at starte med? Kigger vi på boligsituationen, jamen så oplever jeg lidt, at det samme er gældende. Altså det her med, at dem, der var foran dig i køen af en eller anden årsag faldet fra, så du kan få den her bolig. Jeg oplever i hvert fald det positivt nyt, der kommer din retning.
Altså, havelågen forsvinder, og du får lov at komme ind i folden og lege med de andre. Og det kan også være i bogstaveligste forstand, at det her det kommer til at ske. Det er i hvert fald rigtig godt. Og ser vi på dit underbevidsthedsplan, jamen, så får du de 7 svære. Nydelseskortet, det er i hvert fald rigtig meget nydelse her. Vi har alle skyerne i baggrunden, som er i mit univers, er ved at passere. Så der er altså ved at ske en luftforandring omkring dig og dit liv. At have dit mindset på de positive og konstruktive tanker, og ved, at du fortjener den fremgang, som kommer. Kigger vi i dit bundkort, jamen så er det bare så fint, for der får du verdenskortet efterfulgt af styrken. Så der er virkelig frigivelse af gode energier her. Og du kan endelig hoppe på bagbenene og sige, yay, it's my time. Så om det er nyt arbejde, jeg har også lyst til at sige graviditet. Det kan være et parforhold, men jeg ser i hvert fald bare, at det her det er noget, du virkelig ønsker dig. Måske du har let efter en person længe, og så har jeg altså også lyst til at sige, det kan være i februar måned, at du finder vedkommende. Der er i hvert fald en form for genforening, en forsoning, og der er kommunikation i der er kommunikation på vej. Jeg gik lige i sort. Hvad bør du være særlig opmærksom på? Jamen, du bør være særlig opmærksom på, at døden kommer med forandringer. Der sker et energiskifte her, om du ved det eller ej. Og det ser jeg altså i positiv dur. Prøv lige at se, hvordan solen brager igennem. Der er altså noget, der bliver kastet lys på, som har været lidt trist og lidt kedeligt. Der er et energiskifte på vej. Kigger vi på et budskab fra dit højere selv, så er det blot et spørgsmål om at tage tingene stille og roligt. Lyt til din intuition. Lyt til, hvad din krop har brug for. Start indefra. Start med at gøre nogle gode tiltag for dig selv, for det er det, du kommer længst med her i februar måned. Kigger vi på et godt råd til dig, jamen så fortæller universet, vi rækker ud til dig. Vi har hørt dine bønner. Vi kommer og hjælper dig nu, og vi skal nok hjælpe dig med den her genforening. Det kan være, at du søger efter dine biologiske forældre. Det kan være, at du har let efter en gammel skolekammerat, eller der er i hvert fald en form for genkontakt, der finder sted her i løbet af februar måned. Sidst, men ikke mindst, så får du et godt råd fra Louise Hay fra kortene Lær at elske dig selv. Og sætningen, du får, det er, i det jeg lærer at elske mig selv, bliver jeg stærk. I det jeg lærer at elske mig selv, bliver jeg stærk. Jeg behøver ikke at vente, til jeg bliver perfekt, før at jeg elsker mig selv. At elske mig selv er den hurtigste måde at skabe et vidunderligt liv på. Det var budskabet til dig for denne omgang. Jeg siger tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mine opslag. Det gør mig så glad. Smid mig endelig en kommentar i kommentarfeltet lige her under og fortæl mig, om videoen resonerede på dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det rigtig godt. Hej hej!